Goddag, og velkommen til Viborg Idrætshøjskole. Jeg hedder Morten, og jeg underviser i spring. I dag der vil jeg lære jer, hvordan man laver en baglandssalto. En baglandssalto er faktisk et mega nemt spring. Det er super nemt, fordi man egentlig bare skal sætte af, hoppe op i luften, og den bane, man laver, når man skal lave en baglandssalto, det gør egentlig, at man, når man er oppe i luften, egentlig bare skal sætte farten lidt op ved at gøre sig mindre i luften, og så har man egentlig baglandssalto. Det er, som jeg siger, det nemmeste basisspring, eller det nemmeste sådan, af de små spring inden for springgymnastikken. Der er bare lige det forhold, at man skal jo den vej, hvor man ikke kan se noget. Og det kan godt gøre en lidt nervøs, og faktisk gøre, at man bliver lidt bange, hvis man står og skal løbe. Derfor så har jeg lavet en lille tretrinsraket, som man kan følge, sådan at man kommer sikkert og godt igennem med et godt slutresultat. Det første, det handler om at komme bagud og være tryg i det. Man kan ikke springe godt, hvis man ikke er tryg, så trygheden, det er den, vi vil tage hånd om allerførst. Se, den første øvelse, jeg vil lave, den vil jeg bruge springgavn til her bag ved mig. Det, der skal ske, det er, at jeg står med ryggen til måtten, og jeg har tjekket, at den er, som den skal være. Jeg ved, den er dejligt blevet at lande i, og jeg kan lande fuldstændig uden problemer. Så tager jeg hænderne og sætter dem på lårene, så prøver jeg at holde mine øjne åbne, og lige så stille prøver jeg bare at læne mig bagud i den kropsposition, jeg har nu. Strakte knæ, strakt hofte, så lader jeg mig egentlig bare falde. Når jeg falder, så på et tidspunkt lander jeg, og det kan godt give et lille sug i maven, og jeg tænker, huha, enten er det lidt sjovt, men det kan også være lidt nervøs. Det er helt fint, og så prøver jeg bare igen, og en gang mere, og en gang mere. Og efterhånden, som jeg har gjort det mange gange, så vil jeg faktisk opleve, at det der sug i maven, det bliver mindre, det forsvinder, og måske kommer jeg faktisk til at kede mig. Så oplever du det, så er du klar til step 2. Nu vil jeg lige vise step 1. Når vi har styr på trin 1 og er trygge i det, vi skal lave, tryg ved at falde bagover, tryg ved den vej, som vi ikke lige kan se noget i, så er vi klar til trin 2. Trin 2, det handler om at komme op i luften og have tid til altså at dreje rundt og lave saltoen i luften. Til det, der har jeg lige hævet springgraven om bagved mig. Den er stadig god at lande i, men nu er den højere, og det vil sige, at jeg skal anstrenge mig mere for at komme op og lande i puden. Til det, der skal jeg bruge så meget af min krop som overhovedet muligt. Fodled, knæ, hofte og også mine arme, altså skuldrene her. Jeg skal prøve at se, om jeg kan komme så højt op i luften som muligt, bare på et hop. Og så skal jeg op og lande op i springgraven. Det vil jeg lige prøve nu. Når du har kørt step 2 en masse gange, hoppet opad, landet højt, eventuelt finde noget, der er endnu højere, du kan lande på, sådan at du kommer så højt op som muligt i dit hop, og at du kan lande sådan på den øverste del af din ryg, altså op ved skulderbladene. Du skal ikke så langt op, at du lander på hovedet, men op ved skulderbladene, så er det fint. Fødderne kan de komme lidt højt op, så du kan se dem også, så er det mega godt, fordi så er du altså langt i den vej til at lave din stående baglandssalto. I min lille tretrinsguide, der kører vi på med selve saltoen, og så står jeg og tager imod. Det vil sige, at jeg har lige fået Frederik med som hjælper. Og Frederik, du må gerne komme ind her. Sådan der. Se, Frederik han er min kanin. Det vil sige, at det er ham, der skal springe, og jeg hjælper med at tage imod. Frederik han skal lave den her fra kassen af, fordi det passer med niveauet. Og han skal lave en salto, så han lander herude i den bløde måtte. Jeg hjælper ham ved at bruge mine hænder. Og det vil jeg lige vise, hvordan man gør. Sådan så, at man kan se, hvordan jeg egentlig tager imod ham. Frederik, du må godt lige vente dig lige med siden til her. Se, når det er, jeg skal til at hjælpe Frederik, så tager jeg en hånd og sætter ind på baglåret. Det er den hånd, der sådan er tættest på ham, og den sætter jeg lige ned på baglåret. Den anden hånd, den der sådan er længst væk, og den der peger ud mod graven, den sætter jeg sådan ind på lænden og er klar til at hjælpe ham her. Så har jeg nemlig to måder, jeg kan hjælpe Frederik på. Aftalen er, at det er Frederik, der springer. Frederik ved, hvad han skal gøre, og han skal følge mig. Og så er aftalen også, at når Frederik springer, det han ikke gør, jamen det kan jeg hjælpe ham med. Jeg kan enten hjælpe med højde, eller jeg kan hjælpe med rotation. Frederik, skal vi prøve? Du stiller dig. Sådan der. Er du klar? Så siger jeg 1, 2, 3. Værsgo. Sådan. Fedt. Se, sådan skal det gøres. Frederik han lavede en. Frederik han har jo prøvet det før. Men han lander jo dejligt blødt, og det vil sige, så længe han ikke lander på hovedet,
og på nakken og i far for at komme rigtig galt afsted. Og om han så lige lander på benene, det er ikke så vigtigt. Det må han gerne lande lidt dybt, sådan så at, han tager ved, og han har styr på det. Efterhånden som det kører, og han bliver mere rutineret, så kan han jo se, bruge sine øjne. Det er jo derfor, du skal have åbne øjne i den allerførste øvelse, altså i trin 1, hvor du skulle falde. Når du åbner øjne, så ved du, hvor du er i luften, så kan du se, hvor det er, du skal lande henne. Nu er det jo din tur, sammen med dine højskolevenner. Så ud og finde et godt sted, hvor du kan lave og øve en stående baglænder, og prøve min lille tretrinsguide af. Pas på dig selv, pas på hinanden, men som jeg sagde, en stående baglænder, det er det nemmeste spring i verden, og det ser mega sejt ud.